passere Senna! Hej, velkommen til endnu en omgang Hockeytank her på Hockeytanket til en lille hyggelig hockeysnak hernede i kælderen. Eller hyggelig er måske så meget sagt lige med hensyn til dagens tema, som er skader. Det vælter ind med skader i øjeblikket, synes jeg, på alle hold. Nogle er selvfølgelig lidt hårdere ramt. Nogle er katastrofalt hårdt ramt. men jeg synes, og det kan godt være, det er bare lidt ligesom den der med, at folk de siger, altså, hold op, julepynten den kommer op tidligere og tidligere hver år. Men egentlig er det samme dato, den kommer op hver år. Men jeg synes, der har været mange år. Altså det er kontra de tidlige år. Jamen nu har jeg ikke lige et regneark kørende på, på hvor mange skader der har været. Et, fordi jeg kan finde ud af regneark, og to, fordi du har ret. Altså det er mange, men det er det hvert år. Mm. Der er så bare, som du også sætter ind på, nogle hold, der er lidt mere ramt end andre. Lad os bare sige Rødovre. synes måske nok, at de er ekstra hårdt ramt, hvad de jo et eller andet sted også er. Men ja, altså alle holdene har jo i større eller mindre udstrækning jo ramt af skader, og det er man jo kontinuerligt, fordi det er en kontaktsport, og man slår sig. Men omvendt, så tror jeg så stadigvæk heller ikke, at altså, det er meget på måde at snakke om skyggetal i ting, ikke? Når man kender til ishockeyspillers mindset, så er der nok også ud over dem, man kender til, er der så nok også et relativt stort skyggetal, da mange af dem jo spiller med både brækket arme og ben. I Mathias Mølgaard, som vi senest i dag har kunne læse, at hans skulder har været på at være ledende 10-12 gange i løbet af sæsonen. Hvilket jo er helt sindssygt. Altså, jeg kan næsten ikke forestille mig en ret større smerte end en spark i løgne, end at min skulder ryger led. Ja. Det er næsten en kamp. En per kamp? Ja, ja. Eller hver anden kamp i hvert fald, ikke? Prøv at forestille, hver gang du spiller en kamp, skal du lige trækkes i armen, for at din skulder sætter sig på plads, ikke? Ja. Det er mange, men det er jo præmissen for at spille. Man slår sig, og det kommer jo som sagt ikke bag på klubberne, og de arbejder jo med relativt, nogle klubber i hvert fald, med relativt store truppe, netop af samme årsag, fordi man ved, at man kan ikke stille fire fulde kæder til sin kampe, fordi der vil næsten altid være nogen væk. Det, man synes også typisk, man ser, at holdene først stiller fuldt hold, når vi når slutspillet, ikke? Fordi så fylder man på nedefra. Ikke? Jo. Det er jo nærmest utopi at tro, at man som hold kan gå en sæson igennem, nærmest bare en måned, igennem uden en eller anden form for alvorlig skade, og så er det jo bare som om, at det går på tur, hvilken klub, der er hårdest ramt, og lige nu er det så i min optik Rødovre, der er hårdest ramt. Og jo, altså det er uden at forklare nogen, men når man så langt ned i kæderne, at du vælger at hive Morten A. ind og Carvinen til at tage udstyr på. Ja, jeg vil sige, Rasmus Astrup var måske også en my fra at komme tilbage igen, hvis han ikke havde skrevet med Gladsaxe, han er kommet til, ikke? Jo, lige præcis. Så, han har sikkert også lige har fået opringningen. Kunne du ikke lige vende tilbage? Ja. Men ja, altså det er, at man hiver nogle af de gamle ind. Du hiver et, i hvert fald ikke et halvt første divisionshold, men nogle stykker med op, for at også at de kan få noget. Selvfølgelig for at man kan hold, men også at de kan få noget erfaring, ikke? Altså. Jo, jamen, jeg er helt enig med dig. Altså, selvfølgelig hiver man, eller ikke selvfølgelig, man hiver nogle gamle folk, der lige skal støves af, ikke? Men flere af dem, som de så hiver op fra første div, er jo altså spillere, der har spillet i Metalligaen før, ikke? Og Lasse Carlsen har spillet Metalliga i Hvidovre, Maxim Popovic har spillet Metalliga i Herlev, så det er jo ikke, det er ikke sådan noget, hvor man ringer til en, der bliver sådan helt rundtosset ved tanken af at skulle op på eliten, ikke? Men alligevel, altså, der er selvfølgelig også en grund til, at de starter på første divisionsholdet. Mm. Det er jo fordi, de ikke hører til blandt de allerbedste. Men omvendt er det jo så også folk, der har prøvet det før. Men selvfølgelig er det en udfordring. Jeg kan simpelthen ikke huske, og jeg kan aldrig huske, når jeg skal til at sige det, hvad den finske træner hedder. Noget med Letonen, mener jeg helt bestemt. Altså Rødovres træner. Så det er selvfølgelig en prøvelse for ham. Men omvendt er det jo, som i mange andre nordamerikanske sportsgrene, next man up. Og igen, det er jo ikke, altså,
de er jo ikke nede på 13 og hente spillere. Det skal vi jo også huske på. Altså, det er jo... Nej, det er jo ikke damehockey. Nej, hvor U13-spillere hurtigt kan komme til at spille en senere kamp. Ja. Altså, så igen, det er ikke uprøvet kræfter, men det er selvfølgelig en udfordring. Og det er jo voldsomt, at de skal hive så mange nye. Altså, det er jo reelt set minimum en hel kæde. Ikke? Og omvendt er det jo også lidt udfordrende, at det er ikke bare nummer 7, 8 og 9 på profilfronten, der er ude. Ikke? Altså, det er to af de skarpeste danske spillere i Rødovre trup, som i hvert fald er ude. Ikke? Ja, hvis du lige piller, hvis Klarskov han brækker benet i næste kamp, så... Ja, så ser det sgu sløjt ud. Ikke? Og Matt O'Connor er også, og har kontinuerligt været ude fra tid til anden. Ikke? Så det er, altså, det er ikke hvem som helst. William Røller trådte ind som første mål. Og det er jo igen, det er jo så the plus side af det hele, ikke? Det er, at de unge rent faktisk får tid til at udvikle sig, hvor man måske et eller andet sted inden sæsonen ville tænke, okay, hvad får William Røller af kampe? En god håndfuld, måske to. Den kommer han til, hvis han ikke allerede har. eller glædet forbi allerede nu, ikke? Og så kan man jo så bare som Rødovre tilhænger og klubmanden håbe på, at mange af skaderne når at blive klar, inden slutspillet starter. Fordi Carlsen har så været ude og sige, at han kommer ikke på is med i den her sæson. Nej, og altså, nu er der jo ingen, der ved, nogen ved, hvad Asperup fejler. Mm. Jeg ved ikke, hvad Asperup fejler. Andet end, at det tydeligvis har krævet en operation og en hospitalsindlæggelse efter. Ja, han havde tweetet et eller andet sted, at... Det var vel bare et billede, og så den klassiske upper body injury. Ja. Var det ikke? Lost for det. Upper eller lower, en af delene. Altså noget, body injury. Noget, som ingen kan bruge til noget som helst. Men ja, altså man kan forventeligt er slutspilspladsen jo et eller andet sted sikret, fordi de allerede nu er 13, 14, 15 point foran Odense. Og meget skal gå galt, hvis det skal hentes. Så det er jo bare at håbe på, at der er nogen, der når at blive klar. Jeg synes også, det er lidt tyndt for Rødovre, at de rammer ind i den her, fordi de havde tegningerne til noget stort i forhold til, hvad man har set de tidligere år. Altså, det lå ligesom lidt på papiret og i kortene, at det skulle være et godt år for Rødovre og Mighty Bulls. Det kommer til at se svært nu, i hvert fald. Altså, jeg tror, du er ret i, at slutspilspladsen, den skal de nok nå og få med. Men, altså, at tro på... Tro på ret meget mere end en kvartfinale, så skal det nok være noget mere end almindelig en kanadier Rødovre-fan for at tro på, at den kommer i hus, og specielt med det nye system, som vi har fået nu, hvor det ikke er, hvad hedder det, pick. Ja, hvor du bliver parret 1-8, ikke? Jo, helt sikkert, der var og er, fordi de kommer forhåbentlig tilbage, mange af dem, tegning til en ny omgang Rødovre ishockey, ikke? Altså, at der, det er jo ikke nyt, at man har en udenlandsk head coach, men det er nyt, at der var så relativt mange importspillere allerede fra start. Ja, der var også en powerplay Rødovre i den her sæson. Som vi også har haft snakket om, at Steffen Klausgaard pludselig lærte at spille ishockey igen, bare for at nævne en enkelt, ikke? Også bare, at man et eller andet sted fra sæsonstart beefer op, også på baklinjen, med i hvert fald to stærke bakimports. Virtalerbrødrene, altså, som stadigvæk er gode, ikke nødvendigvis samme kvalitet som i Gentofte, men stadigvæk har noget fysisk presence og en intern spilforståelse og lederroller, som er gode at have til de unge spillere. Så ja, det er sindssygt ærgerligt for Rødovre, at det lige skal ramme sammen netop i den her sæson, hvor at man tidligere havde bevist, at man kunne gå ud og vinde over alle de gode hold. Altså, de har vundet over Aalborg, de har vundet over Sønderjyske, de har vundet over Rungsted, så de har vundet over dem, som man regner som favoritter. De også vundet over Frederikshavn, har de, ikke? Jo. Så de har bevist, at de kan begå sig mod de allerbedste. Også på udebane. Så det er da brandærgerligt for dem, fordi det kunne godt være året, hvor... Ikke at de kunne blive danske mester, det tror jeg ikke på.
men at de i hvert fald godt kunne komme i top 4. Mm. Håbe på at få en lidt bedre udgang end sidst de var i top 4. Mm. Og så måske stå i en semifinal og have en realistisk mulighed for at gå videre derfra også. Ikke? I hvert fald ikke 4-0 ud. Mm. Så i bronzekampen, så måske hive en bronzemedalje, som også vil være flot set med røde øjne. Altså det. Ja, med røde øjne er en bronze sikkert okay. Ja. Nogle, der i den grad har gjort det godt, det er Herlev. Vi har hyldet dem rigtig meget i det her studie i den her sæson. Efter Final Four-pladsen var sikret, var det som om, det gik lidt i stå. De tabte nogle dumme kampe. Fik så lige pludselig vendt det hele på hovedet. Altså, på 36 sekunder forleden aften på en pløjemark over i Jylland. Nu er der bare en horde af folk fra Vojens, der efter dig. Jo, det er rigtigt. Men når man kigger rundt omkring, så du står ude foran døren på SC Arena. Ikke mange skyskraber, der ligger lige i nærheden. Nej, en stor parkeringsplads. Så det er nok ikke helt... Ja. Den, og plejehjem over på den anden side. Den, i hvert fald nogle ældre boliger. Den sten skal vi ikke... det er spillerhotellet. Det bliver værre og værre. Jeg er ikke med herovre, jeg siger det bare. Det er... Der fik de lige pludselig vendt den her, og som måske kan give noget boost. Altså det er... Jeg er imponeret over det scouting system, man har her. Hvordan man gør det, ved jeg ikke rigtigt. Fordi det ser bare ud, som om det virker. Og det sammenholdt med, at deres danskerstamme også lige har taget et skridt eller to gevaldigt fremad kontra sidste år også, ikke? Eller de seneste par år, gør bare, at det er fuldt fortjent, at de ligger, hvor de ligger. Jamen, helt sikkert. De vinder også Final Four, det har jeg sagt. Så for øvrigt ligger start februar, og Continental Cup, vi fik sagt det sidste gang, at det kunne være sjovt, hvis de lå samtidig. Continental Cup finale. Nej, det kunne netop ikke være sjovt, hvis de lå samtidig. Nej, men finalestævnet ligger i midt januar. Så fik vi lige slået det fast også. Men ja, at de er... Det ser ud som om, at de fik sig en blunder, og du kan selvfølgelig ikke have en opretgående kurve gennem en hel sæson. Aalborg havde det så indtil de ramte slutspillet for et par år siden. Så var det heller ikke en hel sæson. Nej, det var gennem det hele grundspil så. Ja. Så der vil være ups and downs. Ja, selvfølgelig vil der det, og det vil der i endnu mere selvfølgelighedsgrad, det er ikke et ord, det ved jeg godt, være for et hold som Herlev. Altså, det er et relativt, i hvert fald på danskerstammen, forholdsvis ungt hold, og de er forholdsvis nye i det, lad os kalde det, finere selskab. Ja. Så det er sådan lidt, at man et eller andet sted i den her sæson og dele af sidste har spillet på et niveau, man ikke er vant til. Mm. Og det koster udfald. Altså, det gør det på tværs af hold, på tværs af sportsgrenen, så når du vælger, eller ikke når du vælger, når du er dygtig nok til at være kompetitiv, som Herlev har været, i hvert fald i den her sæson, så kommer der udfald. Mm. Så kommer der, hvad var det, 9-0, de tabte til Rungsted. Ja. 9-0. Nu er ingen af os to har set kampen, så vi ved ikke, altså man kan jo også meget hurtigt komme til at give op, og hvis det andet hold så bliver ved, så kommer det hurtigt så til at blive grimt. Men ja, som du siger, at Herlev så vendt tilbage til det, de har været gode til. Og tydeligvis især ret gode til at vinde i Vojens. så der vil komme udfald, det er helt naturligt. Man kan jo så kun glædes på Herlevs vegne, hvis det er, at deres udfald kommer nu. Ja. Så de for det første kan vinde Final Four, som forset. Det her forkædrede slutspil, at de kan gå videre. Ja. Så det, man må bare håbe på, at de får deres mentale lapses, fordi det må, altså, et 9-0 nederlag er ikke et spørgsmål om, at man er 9-0 dårligere spillemæssigt. Det er et mentalt meltdown. Der synes jeg til gengæld også, at den her sæson har været garant for det her med at have nogle... Altså, hvis man først... Kæden først er hoppet af,
Altså så cyklen ja, og så, i containeren, ikke? Ja, lige præcis. Lige præcis. Så går det helt galt. Ja. Og det er jo så også fint, hvis man i stedet for at spille tre dårlige perioder i tre kampe, bare kan spille tre dårlige perioder i den samme kamp, ja, så er der mulighed for, at du i de to resterende kampe kan lave noget produktivt og måske få 6 point ud af det, ikke? Så ja, men altså, det er fedt, at der også spilles god competitive ishockey på den her side af Storebælt. Mm. Og at vi siger totalt Øst-Sjælland, hvad hedder det? Eller Sjælland-Jylland. Øst-Danmark-agtigt. Ja. Et har to hold med, altså at halvdelen af deltagerne i Final Four er heroverfra, og at det i hvert fald, som det ser ud nu, også byder på to hold seedet i altså fra 1 til 4 i grundspillet, også kommer herfra. Mm. Det giver bare i min neutrale optik noget bedre ligevægt, end at det altid er fire jyske hold, som er klart med afstand de bedste, og så har bare tørret de sjællandske deltagere. Ja, det er nemlig lidt sjovere for os, som tilskuer. Det forlænger vores sæson markant. Ja, det er jo netop det, at vores sæson ikke slutter efter kvartfinalen. Ja, det gør det præcis markant og hurtigt i kvartfinalen, ikke? Altså 4-0 ud, ja. Så det er to slutspilskampe, man har kunnet få, ikke? Jo. Fordi så har de ellers bare fået røv. Ja, og der har du gerne skulle vægte mellem... ja, ja, og nogle gange har der også kun været et, ikke? Altså. Jo. Ja, det har vi været begavet med her nu her de seneste par år, og lad det endelig blive ved med det. Ja tak, ja tak, ja tak. Vi bliver også nødt til at runde Aalborg. De buller bare fortsat derudad. Det er imponerende, hvad de har gang i deroppe. De har ikke tabt op i Bentax Isarena, må jeg hellere sige. Hellere pleje sponsorplejen hos Aalborg. De har ikke tabt deroppe endnu. De har kun smidt point på udebane. Det er imponerende, og jeg begynder mere og mere at tro på, medmindre de laver sådan et opkast, som de gjorde for et par år siden, hvor de lå nummer 1 fra runde 1 til 1. marts. Og så kunne de godt gå hen og være gevaldigt farlige for de andre hold, og dem, som alle vil slå i den her sæson. Ikke? Det tror jeg, det prædikat tror jeg allerede, de har reddet sig. Altså, selvfølgelig er Rungsted udfordret af de regerende mestre, så dem vil alle selvfølgelig også gerne slå. Men Aalborg har simpelthen været så stærke og fået så meget hype omkring sig på alle ishockeymedier i Danmark om, hvor gode de er, hvor skarpe de er, hvor frygtindgydende de er på alle parametre, on ice, off ice, alt. Bliver med rette malet som et skansmaleri oppe i Aalborg. Så de har allerede fået den, at hvis vi får Aalborg, og vi sender dem ud, fuck mig, vi er selvfede. Ja. Altså, så den har de allerede fået, det er ikke tvivl om, at Aalborg er om muligt mere jagtet vildt, end Rungsted er, fordi det i den her sæson er... Tror jeg bare, det er mere... Alle vil gerne slå de gode. Ja, og alle vil gerne slå de bedste. Mm. Og i hvert fald, tabellen lyver aldrig, og alt det der... Kliché-snak. Så er Aalborg de bedste lige nu. Og kvæg deres historik, hvor du jo selv nævner, at de ikke har tabt på hjemmebane. Jamen, hvis du ramler ind i Aalborg i slutspillet, så skal du formentlig 3 gange til Aalborg. Og du skal vinde en af gangene i hvert fald, ikke? 4? Ja, 4 selvfølgelig. Ja, og du skal vinde 2 som minimum. Hvad? 1 som minimum. Du kan holde dine 3 hjemmekampe. Ja, ja. Matematik har lidt mere stærk sig. Det er rigtigt. Du skal i hvert fald vinde i Aalborg. Du skal vinde i Aalborg. Punktum. Slut. Og det er svært nok i sig selv. Så de har fået prædikatet om, at det er dem, alle vil slå. Det er jeg ikke i tvivl om. Så, men det gælder jo allerede nu. Så meget desto flottere er det jo, at der stadig bare ikke er nogen, der rigtig kan. Mm. Før vi nu kommer til Final Four. Hvor de jo taber til Herlev-finalen. Ja, fordi at
lodtrækningen, den faldt jo også heldigt, hvis du tager sådan en opdeling øst-vest Danmark. Ja, det kommer an, må du spørge til Mads Bjørk. Han var ellers hurtigt, på trods af, at han lige havde fået forklaret reglerne for lodtrækningen. Var han meget hurtigt til at prøve at sige, og så spiller vi mod Rungsted, og så tager vi han af finalen. Ja. Nej, Thomas, det var sådan, det ikke var. Ja, det var han ikke. Men han fik også lige sendt Jimmy Bøjgaard på glat is. En lille smule. I et splitsekund var der lige lidt tvivl derinde, inden Toastmasteren han fik slået igennem og sagt, ej, Bjørn, sådan var det ikke. Der sad en ude i OB-vognen og sagt, nej. Ja, lige præcis. At det så også var en mærkelig måde at gøre det på, altså en helt anden side af sagen. At du trak hjemmehold, ja. Udhold. Ja, præcis. Ja. Det tænker jeg også var en lille smule. Det havde jeg valgt ikke at gøre, hvis det var mig, der havde stået for det. Men det er jo formentlig noget, DU har dikteret, at det er sådan, vi gør det. Ja. Og så er det også passer det heller ikke med de varme og kolde kutter og sådan noget. Så det, ja, ja. Så, men ja, altså summa summarum er jo, at Aalborg og Herlev mødes i finalen. Mm. Som Herlev vinder. Ja, siger du. Det siger jeg. Altså, nu er det jo, vi skyder mandag, og det er jo, medmindre det er tækket ind nu, ved jeg ikke. Det var ikke tækket ind, da vi startede med optag, i hvert fald. Hvor det bliver, men vores glade chefredaktør, Thomas Nielsen, har jo allerede været ude og melde, at det bliver i Aalborg, i en artikel i den på Hockeytinget. Så, ja. Så der er jeg jo 1-0 op allerede. Ja. Men så igen, Aalborg, de kan ikke tabe hjemme i Bentax Isarena, så hvis de spiller Aalborg Herlev, så kan du godt høre, hvor den tipper henad. Ja, det, nå. En af kompetenterne i Final Four er Frederikshavn også, der er også lidt til en, vi starter egentlig med at snakke om skader. Tænker jeg nyheden med Mathias Mølgaard fra Frederikshavn. Mm. At han skulle have været lavet, var det 12-14 gange eller sådan noget? Ja, jeg tror, vi startede med at sige 10-12 gange, men det kan også være, det 12-14 gange. I den her sæson. Det var anden kamp. Ja, det er sindssygt. Det er sgu ikke med mig. Nej. Det, der havde jeg bare været skadet. Ja. Første gang. Au. Men som du også startede med at sige, det er jo ikke kun nogen hold. Altså det er jo generelt set over hele linjen. Du har også Christian Weise, der også blev hjulpet ud og har siddet ude. Så er det den der, snakker vi om til at starte med, at Rødovre, de var meget hårdt ramt, men er det sådan noget, ligesom det her med marginaler, og at over hele sæsonen, så udligner det sgu nok sig selv? Jeg tror ikke lige, det udligner sig over en hel sæson. Mm. Men det udligner sig nok over tid. Rigtig fedt begreb, ikke? fordi jeg tror ikke, Rødovre kan sidde tilbage efter den her sæson og tænke, okay, det gik sgu lige op i år. det tror jeg ikke, de kan. Jeg tror heller ikke, at Sønderjyske for nogle år tilbage, med den sæson, som også endte med at koste Dan Simon-jobbet, at de kan tænke tilbage og sige, i den her sæson gik det lige op. Men så er det jo bare, hvis det så er et nyt hold hvert år, så over 11 år, 10 år, 9 år. Det kommer an på, hvor mange svinghold der er med. Lige. Ja, lige præcis. Så går det lige op. men, så det, du siger, det er, at Bjørn Sørensen, han kan godt sidde ude i rådet og sige, okay, næste år ikke. De næste 4-5 år, der er vi home safe. Altså, så der er det bare mere beef up på import og hele baduljen der, fordi der kommer ingen skader. Ja, det er det, jeg siger. Men igen, skader skal jo heller ikke være, altså skader er ikke en undskyldning, men skader kan jo meget hurtigt være en del af forklaringen. Mm. Mathias Mølgaard er selvfølgelig en rigtig dygtig spiller og vigtig for Frederikshavn Whitehawks. Galanski har også været ude. Hvad hentede man sådan forstærkning? Altså ja. Prompte? Ja, og det er jo et klassisk fænomen, at nogen har midlerne, nogen har ikke midlerne. Men det var bare for at sige, hvad fanden vil jeg sige? Jo, at Frederikshavn har måske, nu kender jeg ikke helt skadeshistorien, nu tager vi lige de to. Det er to spillere i en i forvejen meget stærk trup. Det er til at leve med. Mm. Rødovre, en god håndfuld spillere i en relativt smal trup. Ja. Med ingen backup budget. Ja. Det er et problem. Ja. Så derfor er det er, for nogen vil skader være en større udfordring end andre. Og det kan aldrig blive en undskyldning, men det kan blive en del af forklaringen. Nu sagde du lige budget. Altså, der kom en historie frem i går, tror jeg,
går, som er søndag, med, der er et eller andet agentbord. Jeg har set nogle gange, hvor de søger rundt omkring. De søgte ind til den danske metalliga. Mm. 11.000 kroner, inklusive gear og udstyr og flights og housing, tror jeg var med. Et eller andet halvøj. Hvilken dansk 11.000 klub? 11.000 hvad? Danske kroner. Så du, som udlænding vil du få 11.000 danske kroner? Det er det, de har slået op. Nå. Og lejlighed? Eller housing? Sikkert. Som kan man kende. Flights og... Og udstyr. Og udstyr, ja. Det er fandme heller ikke meget. Det, der er mit spørgsmål nu. Ja. Hvor han skulle have EU-pas, så han kunne tiltræde med det samme. Ja. Hvor er han tiltænkt, tror du? Rødovre. Det var nemlig også mit bud. Men, og... jeg ved ikke, om de har 11.000 kroner hver måned. og hvis så, hvad sagde du, housing kom oveni? Mm. Han kan selvfølgelig bo på campingpladsen. DCU Camping ude på Korsdalsvej. Mike Dagoulis og tilbrækken. Ja, han bor så nok ikke lige der mere. 27-28 år derude. Præcis. På... Men altså, ja, hvis Rødovre har den type penge, eller har fundet en velmenende sponsor, så kunne det jo give god mening, ikke? Altså, man kan sige, de spillere, de har promotet eller fået støvet af, koster dem jo ikke noget. Altså, Morten Andreasen er jo nok... Han får nok den samme hyre. Jeg er sikker på, man har smilet sødt til Anne Karvenen og sagt, så gammel dreng, for aftensmad i dag, du spiller kamp, så kommer du lige forbi, ikke? Ham har de nok fået ret billigt, ikke? Jo. Og de andre er jo bare på de kontrakter, eller ikke kontrakter, de nu har på, ja. På første divisionsholdet, og ser det som mulighedssted for en belønning. Ja. Eller en aflønning. Så det kunne da meget vel være, at han var for Rødovre. Hvis man så, eller til Rødovre. Til Rødovre. Hvis man så i dag har Nottingham Panthers været ude med at sige, at Vian Quist, som jeg bombede løs i Herlev sidste år, ikke er en del af deres setup mere. Han er blevet fritstillet hjemme i Sverige. Det melder ikke noget om han er tilbage, som i tilbage i en klub, eller om han bare er fysisk flyttet fra det midtengelske til det svenske. Han lavede fem pinde i 19 kampe. Og det er jo ikke, altså i forhold til, hvad han lavede. Var det 60 pinde, han lavede i 49 kampe eller sådan noget for Herlev? Det var ikke helt det, forandringerne. De matchede sammen, smeltede sammen. Det var det, jeg vil sige. Herlev er jo bobbet helt op på udvindelsen. Han skal i hvert fald ikke tilbage til Herlev. Kunne han være en løsning over? Nej, ikke til de penge. Okay. Altså, det får man ikke til at spille for 11.000 kroner om måneden. Nej, ikke at jeg siger, at det er den samme spiller. Nu er han bare lige pludselig... Ja, han kunne snille en løsning, men de har ikke råd. Nej. Det tror jeg simpelthen ikke, at de har råd til. Ved vi ikke, hvad han fik i Herlev? Eller en offentlig, han får nej. Men englænderne har per definition været rimelig rundhåndende med deres lønninger, ikke? Yes, og altså, jeg tror ikke, du får meget metalliga-spiller på kontrakt. Slet ikke som import for 11.000 kroner om måneden. Det tror jeg simpelthen ikke. Så ja, han kunne være en super signing for dem, men det er ikke ham, som kommer til at fylde den ansøgning. Det er to forskellige historier. Man kan læse begge to inde på Hockeytingets hjemmeside. Ja, men jeg tror ikke, du kommer til at kunne combine de to. Men, men begge dele, der kunne svaret meget vel være Rødovre Mighty Bulls. Især på ham til 11.000, hvis de kan få en fornuftig import til den pris. Ja. Men Quist har de ikke råd til. Mm. Har vi med, vi skal snakke... Jeg tror, vi er gået langt over tid, faktisk. Ja, det tror jeg faktisk, du har ret i. Ja. Så jeg tror bare, vi lukker ned herfra og siger tak, fordi du så med.